Det her, det er min mark. Det her, jeg dyrker min jordbær. Jeg dyrker dem efter økologiske principper, det vil sige, jeg putter ikke noget i, som ikke skal være der. Og ingen kunstige gødemidler eller noget pesticider eller noget som helst. Det er bare vand, de får, og masser af kærlighed. Det her, det er ingredienserne til Kenneths jordbærsyltetøj, eller jordbærmarmelade. Det er økologisk jordbær, og det er økologisk rørsukker. Og så tilsætter vi en masse kærlighed. Når vi laver vores jordbærsyltetøj, så sikrer vi selvfølgelig, at jordbærne de har været frosne. Og hvorfor jordbærne skal være frosne? Det er fordi, at et frossen jordbær frigiver simpelthen langt flere sukkerstoffer og smagstoffer i en jordbærsyltetøj, end hvis de ikke havde været frosne. Det betyder derfor en hel masse for smagen af jordbærsyltetøjen, at jordbæret har været frossent.